Jeg synes overhovedet ikke, der er noget, der slår naturoplevelser, og der er slet ikke som her ved Etretat. De fleste, der kommer hertil, de kører ind til byen og stiller bilen der og går derfra. Og det er også den nemmeste måde at se klipperne på. Men hvis du vil have det hele lidt for dig selv, så kør syd for byen. Der er også en parkeringsplads, du skal gå lidt længere. Men til gengæld, så kommer du herud og får det hele lidt for dig selv. Og tænk engang, det her det er helt gratis. Så det her det slår simpelthen alt. Det er måske et af de smukkeste steder, i hvert fald naturmæssigt, i hele Frankrig.